Hey, Asger og David H. Jeg tror, jeg kan drikke flere bajer end der. Lille blowjob, Anders Munk. Åh. Jamen altså, Ulrik Wilberg, han træner mig i sådan noget sex med andre mænd. Og han træner mig også i rør på... Rør tit på... Og så tit i et rør på det der... Brian Mikkelsen-billede, det er så hot.